Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen. Vi skal have hjælp, eller ikke? Vi har øvet en masse taktiske ting, så det har været en fin dag. Første træning i dag var lidt med højere intensitet, så det gik det fint, så jeg er lidt skuffet for mig selv her til sidst i afslutningstræningen, men det går nok. Er det kun afslutningstræning, du haltede, eller også noget med nogle indkast? Nej, men der sker det. Vi starter med at spille kant, og Shelly, vores gode talentscout, han gerne vil være med. Det resulterer selvfølgelig i det uundgåelige, at jeg laver en tunnel på ham. Og det gør jo så, at han er efter mig resten af træningen, så det gør jeg aldrig igen. Der er nogen, der bærer af åbenbart over ting, og han bærer den så igennem hele træningen. Så, men jeg er den uofficielle vinder af den. Ej, der var nogen, der slog mig og kastede længere. Det er ærligt. Hvordan har det ellers været træningen og forholdene hernede? Det har været rigtig godt. Nu har vi været i Tyrkiet et par gange, og stort set samme område, bare nyt hotel. Bedre baner. Hotellet minder meget om det gamle, men der er alt, hvad man kunne ønske, er perfekt. Så det eneste, vi skal koncentrere os om nede, og det er at spille fodbold. Og så er der ikke rigtig nogen undskyldninger for ikke at levere, og det er selvfølgelig også sådan, trænerne gerne vil have det. Så det har været perfekt indtil videre, og jeg regner med det fortsætter med perfekt indtil vi er til her på fredag. Og hvad med hårdheden? Nu nævnte du, I havde en hård træning i går. Kan man mærke det på benene? Ja, det kan man godt. Vi havde 2 træninger i går, hvor den sidste af dem var rigtig hård. Den kunne jeg stadig mærke i morgen, så har vi også haft 2 træninger i dag. Men det ved man også, når man på træningslejr. Det gælder om at bygge på. Det vigtigste er bare, at vi er klar, når vi starter sæsonen. Så hvordan benene har det lige nu er ikke så vigtigt. Men vi har en kamp mod Roskilde i morgen, hvor det er selvfølgelig vigtigt, at vi stadig leverer. Men det kan vi også godt. Der bliver taget hånd om os, og vi får masser af massage og behandling mellem trænerne. Så der er ikke rigtig nogen undskyldninger for at hele være. Og nu kunne vi også se indkastkonkurrencen, der I går op i det med liv og sjæl. Hvor vigtig er den her vindermentalitet for jer? Ja, den er rigtig vigtig, det er der ikke nogen tvivl om. Og alle har den, synes jeg, på holdet. Og det synes jeg også har givet sig udtryk i mange kampe. Det er selvfølgelig vigtigt, at man har typer, der vil vinde for enhver pris. Fordi ellers er der nogle andre hold, der vil det endnu mere end os. Og hvis vi skal blive ved med at ligge, hvor vi ligger nu, så er det vigtigt, at så er det ikke nok, at vi kan leve på, at vi er dygtigere end nogle af de andre. Vi skal også leve på, at vi ved det mere end de andre. Og det kan man både se i kampene, men man kan så sandelig også se det, uanset om der bliver spillet triple shoot op på værelset, eller om der bliver raflet eller spillet poker, eller hvad der gør. Alle vil vinde hele tiden, og der er en masse dårlige tabere, men det er der på alle fodboldhold. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.